Yes, ja, det var ikke det, men det var, jeg skulle lige sætte, jeg har lige sat tempen kortet. Og der bruger man jo alt F9, og når man trykker alt, jamen så smider den sig forkert her. Nå, okay. Ja, jamen det er nu. Det er nu. Nice, det mister du ikke noget liv for. Nej, der skete ikke noget. Så gør du det. Jeg griber. How to die fast. Nå, men så fik vi jo det dispute. Du kan ikke dø lige meget, hvor du falder ned. Kæft, det kilder altså helt nede i klunkerne. Jamen, jeg kan ikke. Jeg er også nødt til at komme tilbage med et power armor set og selv gøre det på et tidspunkt. Det kan jeg. Jeg kan også op den her. Nej, man kan ikke trykke... hvis man først trykker alt, så kaster man granat uanset hvad.